Der var en elgammel gulerod, så knoldet, så tyk og så tung. Den havde en ganske forfærdeligt mod. Den ville gifte sig med en ung. En yndig, ung, lille gulerod af rødernes fineste blod. Og brylluppet stod. Beværtningen var ubetalelig god. Den kostede slet ingen penge. De slikkede måneskin og drak duk, tog blomsterfnug, som det kom fra mark og enge. Gammel gulerod hilste med et buk, og talte så langt og så længe. De ord de klukkede kluk i kluk. Ung gulerod sagde ikke et muk, sad uden at give smil eller suk. Ung og smuk. Hvis ikke du tror, spørg Amagermor. Et rødkålshoved var deres præst, og brude piger hvide roer. Agurk og aspars sad som æresgæst. Kartoflerne stod og sang kor. Og der blev danset af lille og stor, spørg Amagermor. Gammel gulerød sprang uden strømper og sko. Hu hej, han revnede i ryggen. Og så var han død, kunne aldrig gro. Ung gulerød lå. Så underligt vender sig lykken. Nu var hun enke. Nu var hun glad. Nu kunne hun leve som helst hun gad. Kunne svømme som jomfru i suppefad. Ung og glad. Hvis ikke du tror, spørg Amagermor.